Jeg hedder Liv. Jeg hedder Isabella. Og jeg hedder Vinja. Og vi vil fortælle jer lidt om, hvordan det er at være på camp. Så du starter vel med at først at sådan lige stå op og gøre dig klar og sådan noget der. Så kommer du til morgenmad. Og så er der morgensamling. Og så er det ikke dansk? Så er der dansk. Og så efter dansk, så er der frokost. Og så efter frokost er der matematik. PL, er det ikke? Jo, PL. Det er personal learning. Så har vi matematik. Er det så vandetid? Nej, der er aktivitet. Så er der aktivitet fra 16 til 17, er det ikke? Jo. Og så efter det, så er der vendetid. Det er sådan noget, så har du bare frit til sådan lave de ting, du har lyst til. Og så efter vendetid, så er der mobiltid. Og så er der aftensmad lige efter. Altså på skolen, så fordi jeg bare fik at vide, at jeg var tilbudt det der, så sagde jeg bare ja til at starte, fordi jeg vidste ikke helt, hvad det var. Og så spurgte jeg, eller så sagde jeg så til min mor, og så sagde hun godt vidste, og sådan noget. Og så spurgte jeg så mere ind til det, og så var det sådan lidt, det ved jeg ikke helt, om jeg skal. Men så tog jeg med, nu er det dejligt. Jamen så tænkte jeg bare sådan, nej, det gider jeg ikke. Men jeg så snakkede med min sagsbehandler om det, og så fik jeg at vide fra en anden en, der også var med på laftet af, at altså sådan, det var faktisk ret sjovt og sådan noget der. Og så, ja, så gad jeg egentlig ret godt. Og sådan, så fortalte hun også, hvad vi lavede herude og sådan noget, og så gad jeg egentlig godt. Ja. Altså, jeg havde lidt svært til at starte med det der med at sove ude. Og jeg havde det også lidt, hvad hvis jeg ikke rigtig ved, hvem nogen er, og jeg ikke rigtig får nogle venner derhen. Men det blev meget godt. Altså, jeg var bare sådan, ej, sådan noget gider jeg altså bare ikke. Altså sådan, fordi jeg tænkte bare, altså, jeg vil bare blive så alene derover, for jeg føler, jeg ikke er ligesom andre børn. Men ja, altså, jeg har det bare meget bedre sådan her i skolen og sådan noget der. Hvad var grunden til, at man var nervøs? Kan I sige noget om det? Var det fordi... Nye mennesker. Ja. Og det der med, at skulle jeg lige pludselig ud til noget, jeg ikke kender. Ja. Og i min sommerferie, hvor jeg godt bare var sammen med venner. Ja. Det er også været altså, såret sted, som du ikke engang kender. Altså, det er bare mærkeligt at tænke på mennesker, du ikke engang kender. Det er bare en nyt del. Ja. Jeg har det meget akavet med at tage med nye mennesker, for jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal snakke med dem om. Men ja, altså sådan, nu er jeg ret gode venner med de fleste af pigerne på mit hold. Ja, jeg er egentlig bare gode venner med alle sammen. Ja, så derhjemme, så var det jo bare meget skolen og sådan noget. Og så tog man sin telefon og skrev til dem og sådan noget her, og så har man ikke sin telefon sådan. Så man bliver bare nødt til at spørge folk og sådan noget. Så til meget hurtigt, så begynder man at tale med folk. En zone, det er kun, lad os sige, jeg er på tyrkisk, det er en drengzone, og du er på gul, ja. Jo, det er en pigezone. En zone, det er dem, du er på hold med, dem, du altså, snakker med til dagligt, dem, du værelseskammerater og sådan noget. Ja, dem, du er med i matematik og dansk til. Og spiser med for det meste, det er også zone. Ja. Og at det er dejligt, at man har sin zone, fordi at, som hun sagde, det er nogen, så ved man, det er dem, man sådan kender, det er dem, man er venner med. Mm. Og for det meste, så er det altid de samme, der er på en zone. Mm. Yeah. Mobiltid, det er jo fordi, at vi har jo ikke mobilen hele døgnet rundt. Vi har den i en halv time hver dag, så vi kan nå at ringe hjem, og lige hvis vores venner vil sige noget, så kan vi nå det. Normalt har man jo sin telefon på sig hele tiden. Det har I jo også derhjemme. Mm. Så hvad tænkte I omkring det, inden I skulle afsted? Hvad tænkte I om det her med, at man ikke måtte have sin telefon på sig? Altså, da jeg fik at vide, at vi ikke har vores mobiler hele tiden, så ville jeg ville jo gerne have den hele tiden, men det kunne vi ikke. Så jeg var sådan lidt øv. Men efter en dag, så vender man sig til det. Og så er det hurtigt normalt. Ja. I går fik vi ris, nachos og sådan noget. Ja. Og i dag fik vi burger. Altså, det var altså godt. Ja, det var faktisk ret lækkert. Altså, jeg kan meget godt lide det der med, at hvis jeg lige har brug for en pause, så kan jeg spørge. Og så kan de måske sige, du vil lige lave det her sidste gangestykke. Og så kan jeg få lov til at få 10 minutters pause.
Og hvor derhjemme, så får vi bare at vide, at vi skal vente til frikvarteret, hvor at, vi alligevel tager en pause og sådan noget. Og i matematik, der var der også fordi, at nogle gange kan jeg godt sidde med hånden op i rigtig lang tid derhjemme, fordi at vi er 24 i klasse med én lærer. Men her der er vi 7 i klassen med 5 lærere. Så der, måske flere lærere. Ja, måske flere lærere end børn, så man kan få, så man kan få hjælp lige med det samme, sådan, så man ikke sidder i alt for lang tid og skal bruge hjælp. Jeg synes her, så synes jeg egentlig bare, det er bedre. Altså personligt var jeg ikke så glad for at sove ude i forvejen. Så det var lidt irriterende, at jeg så skulle sove ude igen, fordi jeg næsten lige var ude til noget andet. Og så da jeg gjorde det, så var noget, så var det rimelig dejligt, fordi at de voksne, de sad på dit værelse og ventede på, enten du var faldet i søvn eller sad og læst. Og så hvis der var noget, så kunne du sige det til dem eller spørge, om de lige kunne tale. Og så, ja, så det er meget dejligt at sove ud. Ja. Altså, du sover på værelse med en, du ikke kender. Det er bare lidt mærkeligt. Mm. Ja, altså, men du snakker meget mere med den her person her, og så bliver jeg egentlig bare ret gode venner. Hvad kan man gøre, hvis man bliver drillet på lærerforløbet? Altså, nu sker det jo ikke rigtigt for os, men jeg tænker også noget med, at man bare skal sige det til de voksne, fordi jeg har lagt mærke til, at de lytter til alt, hvad man siger. Og det er ikke sådan noget med, at det gider de ikke at lytte til, bare fordi det er noget latterligt eller sådan noget. De lytter altid. Ja. I skal glæde jer til at komme. Ja, det kan jeg også. Undskyld. Så siger jeg bare, I skal glæde jer til at komme på camp. I skal glæde jer til at Nej, I skal glæde jer til at komme på camp. For det er, at det bliver bare mega fedt.